Velkommen til Københavnerliv, kulturkanalen, der guider københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden på de seneste teaterforestillinger og med forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. Sexisme har længe været en udfordring i Danmark og resten af verden. Men det var først i kølvandet på MeToo-bølgen, at vi for alvor begyndte at diskutere udfordringerne og problematikken bag sexisme. Københavnerliv besøgte den københavnske festival Talktown, der beskæftiger sig med køn, feminisme og ligestilling for at deltage i et oplæg om hverdagssexisme fra organisationen Everyday Sexism Project Danmark. Jeg hedder Rosa, og ja, du. Jeg hedder Ida, ja. Og jeg arbejder for Everyday Sexism Project Danmark, hvor jeg er projekt- og frivillig koordinator. Normalt. Ja, jeg sidder med vores sociale medier og hjælper med at lave ting for det. Og så er vi også begge to aktive, når vi har forskellige demoer, eller for eksempel nu, hvor vi lige har været ude og holde en talk. Og vi har sådan en flirte-workshop i aften også, hvor vi også er med. Jeg meldte mig faktisk først ind her, efter der havde været det der Sofie Linde projekt her i efteråret. Og det var simpelthen fordi, at jeg har gået for mig selv og været rigtig sur over den her hverdagssexisme, som jeg oplever rigtig meget. Men så tænkte jeg egentlig, at folk var godt klar over, at det fandtes. Og lige pludselig så var folk sådan, what? Ej, er der kvinder, der bliver slået i røven og talt grimt til? Og jeg tænkte, at det er simpelthen, har de levet under en sten eller hvad? Og så tænkte jeg, nu så må jeg hellere melde mig ind og prøve så at gøre noget. Ikke bare fra min egen sådan lille Instagram-profil eller sådan. Ja, ja jeg har været feministisk aktiv i en del år faktisk. Blev det helt tilbage, da jeg var arrangør i rollespilsmiljøet. Der tog jeg nogle kampe der, og så skete det ligesom bare, at de manglede nogen til noget med deres Roskilde-indsats på et tidspunkt, så fik jeg et opkald fra en af de andre i foreningen kl. 1:30 om natten en nat, og så har jeg været med lige siden. Ja, det er 3 år siden, ja. Altså vores, sådan helt skarpt, så er vores fokus at sætte fokus på at bekæmpe hverdagssexisme specifikt. Så man kan sige, det er ud fra den grundlæggende præmis, at vi laver alle vores aktiviteter. Ja, og aktiviteterne er jo mange. Ja, der er meget af det er for eksempel, at vi indsamler en hel masse oplysninger, eller hvad hedder det, oplevelser og historier inde på vores hjemmesider, hvor at vi så bruger dem til, når vi holder oplæg, eller til, når vi laver opslag, og prøver ligesom at, vi har også noget med sådan nogle gange at begrebsafklare, eller ligesom afdække en sag, som har fået lidt mærkelig opmærksomhed i medierne, noget af den stil, og så lige finde ud af, hvad skete der så rent faktuelt, og hvordan skal man så skrive om det her, og så var vi med til at lave samtykkelovgivning. Mm. Og ja, så det er både på de her sådan juridiske, og vi har også nogle retningslinjer til medier for eksempel, så nogle meget sådan seriøse ting, og så er det det her med nogle opslag og nogle oplæg og sådan noget, og så er de mere sådan almindelige med bare at vise, at det findes. Altså. Ja, altså vi har haft nogle forskellige samarbejder med folk, man kan sige, blandt andet Roskilde Festival, med den indsats, der blev til Orange Together, hvor der nu er rigtig mange organisationer med. Startede egentlig med, at vi havde fået en masse oplevelser ind fra deltagere på Roskilde Festival, der talte om en sexistisk kultur. Og der tog vi kontakt til Roskilde Festival. Så kan man sige, at når vi kontakter folk, så er det jo med noget sådan, at I har det her problem. Og så er der nogen, der vælger at sige, ja, det har vi, det vil vi gerne samarbejde om. Så er der nogen, der vælger at sige, det synes vi ikke selv, vi har. Det er et konkret eksempel, ikke? Ja, ellers så der er også, altså for nylig for eksempel, så har der været, der var en sag med noget, der hedder Stealthing, hvor det var i New Zealand, der var en, der var blevet dømt for voldtægt ved det. Og der har også været meget forvirring, så det er noget mere, hvor det bare handler om ligesom at outdate, okay, hvad er det så lige, der sker, hvad er det lige, der står, og hvad er det lige, der betyder? For der stod bare, mand dømt for voldtægt af Stealthing, og der stod ikke, det var i New Zealand, og det er jo for eksempel ikke ulovligt i Danmark, det er også det er for galt, men altså, det, så der er det mere sådan med lige at gå ind og afklare lidt ja. Og så forklare, hvad stealthing er og udbrede sådan nogle begreber også. Det handler om, når en mand er det, tager kondomet af under sex eller lyver om at bruge det i første omgang. Ja. Så det handler ikke om, når der er et kondom, der går i stykker under sex, eller hvis det ryger af uden det med vilje, eller altså på anden måde går galt, uden man lige
mener det. Ja. Så det er, når man specifikt lyver. Når vi taler om hverdagsseksisme og specifikt om hyggeseksisme, så gør vi det ud fra et grundlag, hvor det ikke er så meget et spørgsmål om, hvor er grænsen, hvornår er det så seksisme. Det er, at der er nogle former for seksisme, der understøtter en kultur, og det er det, vi taler om som voldtægtskultur, hvor nogle ting bliver normaliseret. Så hvis man har en eller anden... hvis man fortæller en kønsstereotyp joke blandt sine venner, og alle bare griner af det, så er det jo ikke fordi, man nødvendigvis mener, at kvinder bør være i hjemmet, eller sådan andre ekstreme ting. Men man er med til at understøtte en kultur, hvor det her med kvinders problemer eller ligestilling, det er noget, man lidt kan grine af eller bagatellisere. Så når vi taler om hverdagsseksisme og hyggeseksisme, så mener vi det. Så mener vi den seksisme, som bliver godtaget som hyggelig. Det er ikke fordi, den er det. Vi siger ikke hyggeseksisme, fordi det er en hyggelig form for seksisme, for det mener vi ikke, det er. Det er meget, meget blandet. Altså sådan, vi har skrevet om det et par gange, og jo også lige snakket om det og vist det, men det er, når man kan sige, at digitalisering og normalisering af voldtægt, det er noget, vi kan se overalt. Altså sådan, så der netop ikke at tale om enkelte sager eller enkelte individer, men det er i reklamer, på busserne eller whatever, hvor det nu kan være. Ja. Og det er i mediernes sprogbrug, det er den måde, vi snakker med hinanden på. Og det er også i lovgivning, og det er også i, hvordan sager så bliver dømt. Så det går også hele vejen op, og så det er ligesom en hel kultur. Ja, der... ja, fordi altså, vi taler ikke så meget om, hvornår har man en voldtægtskultur. Det er et spørgsmål, der er svært at svare på. Vi ser egentlig mere voldtægtskultur som et begreb, der bruges, når man har en kultur, der bagatelliserer voldtægt som overgreb. Ikke? Også fordi voldtægt er en forbrydelse, der disproportionelt rammer kvinder. Og det er derfor, det er et problem i forhold til ligestilling. Så hvis man har en kultur, hvor det ikke bliver taget alvorligt som en forbrydelse, så taler man om en voldtægtskultur. Og det er så alle de her ting, som Rosa nævnte, der ligesom er med til at støtte op om den kultur. Ja, altså det er jo derfor, vi arbejder på mange platforme, fordi som Rosa også sagde, så er der rigtig mange forskellige ting, der støtter op om det. Så derfor arbejder vi på mange, på mange planer, kan man sige. Både med sådan, ja, i forhold til at få give folk gode argumenter til at sige fra over for de her ting. Ja, altså, og lidt forskellige, netop også sådan, hvordan kan du holde øje med det her, eller sådan, altså, fordi nogle gange så skal du lige vide, ting er der, før du så rent faktisk ser det, og når du ser det, så er det ret nemt, og i dag der snakkede vi om altså nogle af løsningerne, hvor vi også havde noget sprogteori med ind, og sådan, fordi det er også helt vildt fedt at give folk nogle værktøjer. Jeg har selv oplevet tit, at man sidder og tænker, ej, hvor det er uretfærdigt, og jeg kan simpelthen ikke på en eller anden måde forklare andet, end at det bare er dybt uretfærdigt. Ja. Og så er det helt vildt fedt at give folk noget, der så giver dem muligheden for at forklare, hvorfor det er vigtigt, at man ikke griner en voldtægtsjoke, eller hvorfor det er vigtigt, at vi tænker over, om medierne skriver sexovergreb eller seksualiseret overgreb. Altså hvis man siger sexovergreb, så anlægger man gerningspersonens perspektiv, og hvis man siger seksualiseret overgreb, så tager man offerets perspektiv, fordi offeret, der har været udsat for det her overgreb, har jo ikke haft sex, altså fordi vi definerer sex som om det er samtykke mellem to eller flere parter, eller hvor meget det nu er, det skal jeg ikke blande mig i. Og det er sådan, da, hvis man så siger, at det er et sexovergreb, så digitaliserer man også den her nye voldtægtslovgivning, vi har fået, og den her nye begrebsafklaring, der er med, hvad sex er, som jo så også understøtter den her kultur. Det handler om, man kalder ikke et overgreb for sex, fordi det er det ikke. Der er en radikal artsforskel. Så når medierne hele tiden siger sex om de her ting, så er det jo også noget, der påvirker rigtig mange mennesker, måden de tænker om det på. Og det er også derfor, vi mener, at det støtter op om voldtægtskultur. Ikke? Der er for eksempel... noget af det, som mig og de andre, der også laver vores SoMe-opslag, vi har for eksempel lavet noget, der handler om det perfekte offer, hvor vi netop afdækker og prøver at aflive den her myte, som faktisk du lige beskrev det her med, at det er en gerningsperson, der hopper ud fra en hæk, mens en pige løber gennem en park. Men det er det ikke. Statistikkerne viser faktisk, det højst sandsynligt er en, du kender, muligvis en, du allerede har en tæt relation med. Så hvis vi for aflivet de myter, der
trives i den her voldtægtskultur, så kommer vi også et skridt tættere på at få en samtykkekultur, som jo er det, vi gerne vil hen imod. Ja. Det er jo i virkeligheden det er et ret stort spørgsmål, som vi også løbende selv prøver at svare på. Fordi det er rigtig komplekst. Jeg kan huske, i forbindelse med en aktion, vi havde for ikke så lang tid siden, der talte vi om det her med... om kvinder kan gå tryk på gaden, for eksempel, uden at blive overfaldet. Og der taler man om, at det her, det er faktisk... Altså mange af de her ting med, i forhold til voldtægt, i forhold til overgreb, det er faktisk mændenes problem. For det er deres adfærd. Altså det er jo, hvad skal man sige, statistisk i hvert fald. En mand, der voldtager en kvinde, eller en anden mand, for den sags skyld. Det er jo mandens handling. Så det er faktisk der, den største forskel ligger. Så derfor kan det også være så jeg kan også godt tænke, hvorfor er der ikke flere mænd? Jeg kan godt blive irriteret over det. Men det er komplekst. Der er jo også organisationer som Dare Gender, for eksempel, vi også arbejder meget sammen med, som virkelig prøver at række ud til mænd og udvide for eksempel nogle maskulinitetsidealer, så man kan sige, så der bliver flere måder at være mænd på. Ja. Mænd er jo også under et enormt pres socialt for at passe ind i nogle meget, meget snævre rammer. Og der kan sådan noget som sexistiske jokes, kønsstereotyper og sådan noget, det spiller også ind i det, hvor man kan sige, der er jo også nogle konsekvenser for mænd, vil jeg sige, fra over på den slags. Så det er komplekst, og jeg tror, det er noget, der kommer til at tage rigtig lang tid. Men det er også noget, vi arbejder rigtig meget med, selvom lige præcis vores organisation handler om sexisme begået mod kvinder. Noget af det, vi også snakkede om i dag, det var, at man skal lære børn fra helt tidlig alder om kropslig autonomi og kropslig selvbestemmelse. Der er også meget en tendens til, for eksempel når man er barn, og det, at man siger, at hvis de gerne vil sidde på mit skød, og jeg er moster Rosa eller et eller andet, så skal de selvfølgelig sidde på mit skød, selvom jeg måske ikke har lyst til det. Eller hvis jeg vil have et kys af min lille fætter, eller sådan, så skal jeg også have et lille kys og kram af ham. Ja. Så hvis man allerede der lærer børnene, at hvis jeg siger nej, så er det et nej, eller hvis barnet siger nej, så respekterer man også det. De kan være med til det, og så er der så nogen som Sex og Samfund, ved jeg. Der er også flere organisationer, sådan noget Normstormer, som arbejder for at få bedre seksualundervisning i folkeskolen. For det kan helt klart også gøre noget, men det vi fokuserede på i dag, det var mere, hvordan man for eksempel er en god, aktiv bystander, hvorfor man skal være opmærksom på sproget, og så en lille smule om kropslig autonomi. Ja, og man kan sige, det i forhold til mænd, der så ikke ved, de har begået et overgreb. Altså, der er jo også mange faktorer i, okay, hvordan kan man vokse op og ikke vide det? Men det er jo også, fordi vi som samfund dels ikke taler nok om grænser, og ikke er tydelige nok, så har vi nogle gange nogle mediebilleder, som fremstiller kvinder og mænd på måder, der sætter os i nogle kasser, hvor nogle ting bliver acceptable, som egentlig ikke er det. Så man kan sige, når vi taler om en kulturændring, så er det jo lige netop det, at jeg kan jo godt synes, det er alt for dårligt, at så mange mænd, der har begået overgreb, faktisk ikke selv er klar over det. Og så må man jo spørge sig selv, hvordan kan det være? Og det tror jeg i hvert fald handler rigtig meget om, at vi skal være meget bedre til, og også, det er også i forhold til skoler og institutioner, at lære børn, at det er okay at have sine egne grænser, og også lære dem, at det ikke er okay at overskride andre grænser. Og der er også noget køns skævhed i forhold til, hvordan vi tænker det. Altså at kvinder, piger, i højere grad bliver opdraget til at overskride deres egne grænser for andre menneskers skyld, og drenge ikke får lært, at andre mennesker har nogle grænser, de ikke må overskride. Jeg tror, det handler rigtig meget om, hvor meget man sidder med selv. Jeg synes, det fællesskab, vi har i Everyday Sexism Project, vi har noget, vi gerne vil endnu mere, også på tværs af organisationer og sådan noget, gør, at det kan blive lettere at være, hvis man er fælles om den opgave. Jeg tror, rigtig mange kvinder, også mænd for den sags skyld, men som tager den her feministiske arm, på deres arbejdsplads eller skole eller hvor det er, kan ende med at knække nakken på det og brænde ud, fordi man kan stå så alene. Og det er også der, jeg mener, sådan organisationer som os for eksempel, og også mange andre, hvor man deler det med nogen, hvor man laver en fælles plan, og hvor man ikke er personligt på mål for alting, er super, super vigtigt i feministisk arbejde. Det er også det, jeg siger til folk, der skriver ind og vil have råd i forhold til sexisme på arbejdspladsen og sådan noget. Det er,
Det handler om at finde nogle andre, så man kan stå sammen. Fordi ellers så bliver det rigtig, rigtig hårdt. Ja, altså ja. Man har jo også sit eget liv ved siden af, ikke? Så ja, det kan også nogle gange blive sådan noget med, at man sidder og prøver at holde gejsten lidt op, og så sker der faktisk noget nederen for en selv. Og så kan det være vildt svært, når man dagen efter skal svare på en eller anden, der siger, jamen det her er jo tilfældet, og man sidder her, man har faktisk lige oplevet det der. Så ja, der er, men man må ikke generalisere, så man er nødt til at skrive, ej, folk er søde og rare, og man sidder bare selv og har det nederen. Jeg tænker tit, altså hvis alle gjorde bare en lille smule, så ville vi komme meget længere, end hvis der er nogen, der skal bære sådan alt for meget på deres skuldre i forhold til det. Og der er nogle kræfter i, sådan, inden for feminisme, som bærer rigtig, rigtig meget. Jeg hedder Nanna Balslev, og jeg er PR- og kommunikationsansvarlig på Talktown, og har stået for en del af programmet. Jamen, det er andet år, at jeg er med, og det har været lidt et spændende år at prøve at lave festival i, fordi at, der var en masse ting, der ikke kunne være, som de plejer, men vi er ret stolte af, at vi faktisk kunne afholde en festival i år, trods coronasituationen og restriktioner og det hele. Talktown er en debatfestival, som fokuserer på ligestilling, køn og feminisme. Og vi er aktørbaseret, det vil sige, at ligesom Folkemødet, så er der en masse organisationer, NGO'er, græsrødder, aktivister, kunstnere, som byder ind med events, performances, workshops, som de gerne vil lave. De har et open call fra marts, og som var frem til midten af april, hvor man kan byde ind. Og så faciliterer vi ligesom at sætte det sammen og tilbyder teknikken og står for at koordinere det hele. Så vi har i år over 90 events og workshops, debatter, performances, koncerter over 3 dage. Så der er ret meget. Det er et ret bredt program. Vi sætter fokus på feminisme over en meget bred kamp. Det vil sige, at vi har events om alt fra barsel, ligeløn, men også, vi havde et event i går om nye fædre, rollemodeller. Vi har en cabaret, burlesque cabaret her i morgen. Vi har showcases med nye talenter fra Vækslaget, nye kvindelige talenter. Vi har debatter om diversitet i litteraturen, inden for nye stemmer, inden for sådan LGBT-repræsentationer inden for litteraturen. Vi har debat om racisme, hvordan man taler med børn om racisme, hvordan tager man de her svære snakke. Vi har en masse forskellige tematikker, som på en eller anden måde relaterer sig til feminisme i sådan meget bred forstand. Så vi håber at nå ud til så mange som muligt, og der er også nogen, der kommer forbi og ikke helt ved, hvad det er, men bare synes, at det lyder spændende. Altså, vi vil meget gerne nå en rimelig bred målgruppe. Vi har også events, der henvender sig decideret til mænd. Vi har en mandedebat eller samtalegruppe med nogen, der hedder Dare Gender, som sætter fokus på maskulinitet. Vi havde et oplæg i går, som handler om de nye fædre, om nye rollemodeller for fædre med minoritetsbaggrund. Og vi har også forskellige andre. Vi vil egentlig gerne have folk med over en bred kamp, og jeg vil sige, at vores målgruppe, altså der er helt klart en overvægt af kvinder eller folk fra queer-miljøet, men vi vil meget, meget gerne nå bredere ud. Og vi synes også, altså der er også folk, der kommer med deres børn, for eksempel der var en far, der kom tidligere med sin barn i barnevogn, og de er meget velkommen. Vi vil gerne nå ud til en bred målgruppe. Det vi gerne vil på Talktown, det er at åbne op for, at der kan komme en masse forskellige debatter om ligestilling, feminisme over en bred kamp. Når man ser de her debatter for eksempel på sociale medier eller i medierne, så kan det godt blive meget polariseret. Det kan godt blive meget sådan følelsom om, at der er nogen, der står og råber på hver sin side. Vi vil gerne have, at vi har en hel masse forskellige perspektiver på det her. Og folk måske kan komme og vil høre om et event. Det kan være, det handler om normkritik i børneopdragelse. Det kan være, det handler om hvordan man taler med racisme om børn. Og så finder man ud af, om der er noget helt andet, der faktisk var spændende. Men også, at man giver plads til en masse forskellige stemmer. Alle folk behøver ikke at være enige, men hvis vi ligesom møder op og lytter til nogen andre end os selv, så kan det være, at vi måske lærer noget. Så vi tror på, og vi ved også, at folk faktisk tit kommer til et event, og så bliver hængende og får nogle nye perspektiver med hjem. Og det er en debat, som kan have lidt svære vilkår, hvis den for eksempel foregår på sociale medier eller i de traditionelle medier.
vi vil meget gerne nå så bredt ud som muligt, og det er også derfor, vi har en masse forskellige slags events. Vi har både koncerter, vi har workshops, hvor man for eksempel kan, der er for eksempel en workshop om dans som empowerment. Og vi vil gerne have, at folk, de, man kan sige, måske kommer og får en oplevelse, og også måske dropper ind og hører om noget, de ikke lige havde tænkt, de interesserede sig for. Og det er også, altså vi har også en drag performance her i morgen. Vi har en cabaret. Vi har en masse forskellige ting, så det er ikke fordi det hele er noget, hvor man skal sidde ned og lytte på noget. Vi vil gerne sådan nå ret bredt ud. Jeg tror på længere sigt, så tror jeg helt klart, at det her med at finde et bredt panel af folk, der måske har nogle forskellige holdninger og også repræsenterer forskellige spektre af hele det her, det her emne, som handler om ligestilling, det tror jeg egentlig, at vi gerne vil fortsætte med, og også måske række ud til nogle grupper, som ikke normalt kan se sig her, selv her. Vi håber i hvert fald, at der er nogen, der kommer, og så får nogle nye perspektiver.